Okay, vi har om den russiske revolution, og vores problemformulering lyder på, hvorfor og hvordan gennemgik Rusland en rejse fra et feudalt samfund til et kommunistisk samfund. Vores underspørgsmål lyder på, hvem var Lenin, og hvad var hans rolle? Hvad var årsagerne til Lenins soverejse? Hvad var hovedårsagerne til revolutionen i Rusland? Hvordan kunne bolsjevikkerne fastholde magten? Og hvad er kommunisme og marxisme? Lenin var bolsjevikkernes leder og en frontfigur under den russiske revolution. Lenin blev allerede tidligt påvirket af sin bror, da han blev dømt til døden den 1. maj 1887 for at planlægge et attentat mod zaren. Han blev herefter hængt den 20. maj samme år. Dette var blandt andet med til at forme Lenin som den mand, han blev sidenhen. Lenin levede i eksil under zaren Nikolaj II's regime. Lenin opholdt sig blandt andet i Schweiz i lang tid. Ifølge Lenin var der brug for en revolution i Europa. Under 1. verdenskrig opholdt han sig også i Schweiz. Men da tyskerne blev angrebet af russerne, mens de var også i krig mod Frankrig, håbede de på, at Lenin ville kunne få russerne til at stoppe angrebet, hvis han blev sendt tilbage til Rusland. Lenin ville gerne væk fra Schweiz igen og tilbage til Petrograd, og havde prøvet at planlægge, hvordan det skulle foregå. Han havde tænkt over at skulle sejle over Østersøen, men det kunne han ikke uden de allieredes accept. Derefter tænkte han over at flyve, men det kunne han ikke, da han helt sikkert ville blive skudt ned. Og det endte med, at han med tyskernes accept tog et tog, sammen med Julius Martov, som egentlig var en af hans største fjender politisk set. Tyskerne så også en mulighed i at lade Lenin tage tilbage til Rusland, da det ville kunne svække eller helt stoppe Ruslands angreb. De ville ikke have, at rygterne skulle komme ud, men allerede da de skulle køre fra Zürich, var der 2 grupper russere, hvor den ene gruppe blev kaldt tyske spioner og provokatører, og den anden gruppe sang internationale sange. Da Lenin kom tilbage til Rusland, blev han mødt med en velkomstkomité, trods af at han var bange for at blive arresteret. Og så videre til vores underspørgsmål. Hvad var hovedårsagerne til revolutionen i Rusland? Der var mange forskellige faktorer, der udmundede i den russiske revolution og zarstyrets sammenbrud. Zarstyret var under kritik fra flere befolkningsgrupper i Rusland. Bønderne arbejdede, og et mindretal for borgerskabet mente, at zarstyret var ødelagt igennem fejlbedømmelser og manglende evner fra Nikolaj II. Ydermere var zarstyret presset udefra af lande som Frankrig og Tyskland, der omverden blandt andet mente, at zarstyret havde en forældet styreform, monarki og enevælde. En af de ting, der virkelig satte i gang revolutionen, var den blodige søndag, hvor en stille og rolig demonstration udviklede sig til folkemord. Zarens soldater fik ordre til at skyde ind i menneskemængden. Og så videre til kommunisme. Kommunisme er en politisk ideologi, som er bygget op omkring fælles ejendom. Det vil sige en fordeling af samfundets goder. Karl Marx skelner mellem første og anden fase i det kommunistiske samfundsopbygning. I første fase er udbygningen af arbejderne fjernet, og enhver vil nyde frugten af arbejde. Men der vil stadigvæk eksistere en udveksling af varer og arbejdsdeling. Først i anden fase vil produktkræfternes udvikling muliggøre udviklingen i kommunismen i egentlig forstand. Det vil sige et samfund, hvor enhver vil yde og nyde efter behov. Hvordan kunne bolsjevikkerne fastholde magten? Lenin indførte krigskommunismen i 1918, hvilket muligvis har været på grund af den igangværende borgerkrig. Men dette system skulle bønderne aflevere al deres produktion, der herefter blev fordelt. Dette var muligvis en af grundene til, at bolsjevikkerne kunne fastholde magten i Sovjetunionen. Derudover blev produkterne til militær aktivitet også sat op, så derfor kunne de vinde borgerkrigen mod de hvide.